stage, tomorrow's stage, some climbs in the final. Will you try to keep the pace high even tomorrow? Or? Well, I haven't looked much to the parkour yet, so I can't really tell much about it. I'll take it day by day, and now today finished, I'm happy to make it safe, and tomorrow is a new day. And the climbs on the Alps, are even your suitable terrain, or you prefer Pyrenees? No, both, I would say. I don't prefer one or the other. Okay, thank you. Okay, thank you. Jeg tænker, vores seere i dag måske har tænkt, synes det var en lidt lang etape, måske også en lidt større etape at kigge på. Hvordan var den at køre? Jamen, det var det samme. Det var lidt kedeligt. Det var ikke, der var ikke så meget at skrive hjem om. Det var en meget kedelig etape, og ja, jeg er bare glad for, at jeg kom sikkert igennem, for det var noget, noget farligt finale for at være lige, for at være, ja, for sit liv. Etape i morgen. Emil Axelgaard, vores ekspert på nettet, sidder og spekulerer lidt i, at det kunne godt være sådan en dag, hvor Pogacar ville angribe tidligt, og så virkelig prøve at lægge pres på. Hvad kan I gøre som hold for at stikke ham en lille smule? Det er slet ikke, det har vi ikke tænkt over endnu. Vi skal prøve at sige lidt om etappen. Jamen, jeg ved faktisk heller ikke så meget om etappen endnu. Jeg tager det dag for dag, og nu skal jeg hjem og kigge på etappen i morgen. Så vil jeg bare lige høre det til sidst. Det er ikke så meget cykelløb, men jeres kok har fortalt, at han sørger for at købe kebabkød, så han kan lave en god døner til dig. Hvad betyder det for dig at kunne få sådan en et par gange under turen? Jamen, det er da dejligt. Det er jo noget, jeg godt kan lide, så at få det en gang imellem, det er jeg glad for. Og ja, det smager jo bare godt. Med chili? Med chili, selvfølgelig. Du også med selfie? In English? Hi, in English, yeah. Just two questions. Please.